En ting til sidst. Jeg har ikke nogen mand. Det var med bilen. Kom, død. En tango ned her. Jeg tror vi har en inde i rummet venstre, Dennis. Ja. Modtaget. Ned, mand! Ja. Har vi nogen af Hvad er det her? Hvad er det her? Død mand. Død, mand! Død mand. Hvor til højre? En tango ned højre. Venstre, venstre. Ja, Vel har hullet. Vel har hullet. Kom, frem, Steven. Vel har den langt højre. Ja, jeg får den til højre. Ja. Højre, sorry. Er der? Ja. Vel ned, vel ned. En ned, en venstre, en venstre. Godt arbejde. Der er en til venstre, tror jeg, nede. Har dør, har dør. Granat, granat! Kast den tilbage, drenge. Vi kan meget godt få en granat heroppe. De rykker frem på vejen. De rykker frem på vejen. En mand passerer til. Død mand! Sorry, Mikas. Død mand! Død mand! Fuld. Kom, drenge. Det er nede ved venstre. Vi har en lang venstre. Jeg har en meget lang venstre. Død mand! Død mand! Ikke nogen i døren. Skal jeg rykke ind venstre på det? Rykke ind venstre. Har dør, har dør. Har ikke hjørnet venstre. Dennis? Ja? Har I gang her venstre? Ja, ja. Modtaget. Jeg kunne se 4 mand herovre, jeg rykker tilbage, da jeg ikke kunne længe. Har det. Hvis I kan, så ryk ind højre, drenge. Kom med ind højre, så jeg kan få slip herovre. Jeg kan få det. Tag vindue, tag vindue. Få det ned, få det ned.